Der er flere måder at lave døre til et skur på. Jeg vil nu vise jer, hvordan man laver en dør bestående af to plader med regler inde bagved, som vi ser på skuret her bagved mig. Grunden til, at jeg valgte de her døre, sådan som det ser ud her, det er, fordi de andre døre på ejendommen ser lige sådan ud.